Good, no? Ikke kig tilbage. Jeg har jo sagt til dig 1000 gange. Kun kig frem. Ja, den kører vi også bare ned af. Den kan vi faktisk køre ned af. Du kører bare pizza fra den ene side til den anden side. Ligesom Sofie, hun gør. Den kører fra den ene side til den anden side. Johanne, prøv at køre foran. Jamen det er bare, så kan han se, hvor han kan køre hen. Så kan han følge dig, så lidt langsommere. Nå. Følger du hende bare. Ah, han er ikke helt klar nu. Så. Ja, du skal lige køre den en gang bak først jo. Du skal lige i gang først. Hvem drejer dig? Du er bare rigtig. Lidt mere pizza. Mere pizza over i siden. Ja. Kører jeg flyver Anna? Kører jeg flyver Anna? Så lige ude for det, så kører du lige ude. Spaghetti, hele vejen lige ude. Spaghetti, hele vejen ude, lige ude. Hvis du synes, det går lidt for hurtigt, så bremser du bare lidt. Men ellers skal vi stampe hele vejen.